Velkommen til min YouTube-kanal over 2017 her fra Horsens station igen. 5672. Jeg tror, det er Esbjerg eller Fredericia. Esbjerg. Jeg står sammen med Oliver og Kevins train. 5672. IC4. Har grønne dør. Så har vi lige Kennys tog lige i baggrunden her, og 5872, og den skulle til Esbjerg. Men tusind tak fordi I så med her fra min YouTube-kanal over 2017 her fra Horsens. Det bliver nok til en film, det får vi lige se, men ellers så tak fordi I så med på den her. Og her har vi Kevin. Og Oliver, han er også i baggrunden. Ja. Der har vi Køben. Togkanalen. Og Oliver herovre ved siden af. Den hedder Olivers Jansens tog. Ja. Og her, så tager vi lige skiltet. Tak. Og jeg sagde jo, at jeg ville lave en lille ekstra, så den kom her. Tak fordi I så med. Husk at give et like her fra Danny. Her fra Horsens. Danny Hækkers Togkanalen.